Hej sammen, og velkommen tilbage til den her serie. Jeg har valgt at starte den her serie op igen, da jeg synes, det var så hyggeligt at få en pakke hver måned. Og jeg har fået brugt meget af vores, eller vi har brugt mange produkter op, så jeg tænkte, det kunne være meget hyggeligt at starte den her goodiebox igen. Og jeg ved ikke, om det kunne være hyggeligt for jer at se det igen hver måned, så I må gerne like videoen, hvis I synes, det er hyggeligt at se sådan en her video. Og jeg håber lige nu, at det er meget okay, at jeg står stille jer her. For jeg tænker, det er mere den her, I skal se, end mig. Den ser sådan her ud. En lyserød en. Og jeg vælger fremover at prøve at sælge kasserne, fordi jeg har rigtig mange. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem til de ekstra. Så hvis du er interesseret i sådan her æske, så må du meget gerne lige skrive til mig. Så kan vi altid finde ud af noget med og sende den og sådan nogle ting. Men det der i, det er spændende ting. En gave til mig. Den ser sådan her ud. Og den her HTO Tan Miss Face. Jeg har været meget i tvivl om de her, fordi jeg overhovedet ikke aner, hvad det er for noget, og jeg kan ikke god til at bruge det rigtigt. Så jeg tænker, at jeg gemmer den her, fordi jeg har fået vide, at den er faktisk vildt god. Den gør en hel del ved ens ansigt. Og det står på engelsk, selvfølgelig gør den det. Jeg ved, at der er en, som gerne vil hjælpe mig til at lige finde ud af, hvad det her egentlig går ud på. For jeg kan ikke huske, om den her er til efter du har renset dit ansigt med en maske, og så putt på, eller om det er før, eller et eller andet. Og så ser den sådan her ud. Og der er en del at kigge på, som så vanligt. Jeg har fået en alt-i-en creme til ansigt og krop. Fyldig, pleje og beskytter. Den ser sådan her ud. En meget lille en. Puderdåserne hedder det. Forkæl dig selv med den her skønne al-i-en creme, som kan bruges til både ansigt og krop. Cremen indeholder smør. Det ved jeg ikke, om det er rigtigt. Der plejer huden og syrerige klær. Der berolig og beskytter. Ja. Den er nu meget sød. Så har jeg en lyserød, eller en rød en, og det er en det ved jeg faktisk ikke helt, hvad det er for noget. En gel. Men jeg skal lige finde ud af, hvad det er. Booster huden volumen og fyldig og beskytter mod miljøskader. Brug geléen morgen og aften før nyrens hud. Okay, det er en creme, som skal beskytte mod miljøskader. Den er meget fint. Så har jeg en brun en. Det er Ise Jacobsen. Og hende har jeg faktisk nogle sko fra, så det er mega fedt, synes jeg. Og det her, det er en øjencreme. Og brug den nærme og plejer et eller andet til at regulere hudens fuld fugtbalance og reducere hævede øjne. Ja, det er meget fint. Den glæder mig til at prøve, faktisk. Og så har jeg en nylak. Ja. Og den ser sådan her ud. En meget sådan lidt sjov farve, synes jeg. Og jeg kommer ikke til at bruge nylak. Så hvis du er vild med nylak og kunne tænke sig den her, så må du også meget gerne skrive til mig. Fordi den vil jeg gerne af med. Ja. Og den sidste ting, jeg har fået, det er
en maske, og det er en fodmaske. Det er godt, så står der lidt bag på, hvordan man bruger det og sådan noget. Det glæder mig altså meget til at prøve. Jeg havde nogle masker, men dem valgte jeg at give videre, fordi jeg ikke tænkte, jeg ville bruge dem. Og nu vil jeg give det en chance. Og der står, at man skal have dem på i 15-20 minutter. Eller man skal fjerne den, jo. Have den på i 15-20 minutter. Så det er jo meget lækkert at eventuelt gøre det en søndag, hvor man skal slappe helt af. Og så tage sådan en maske på. Men jeg håber, I synes, det var hyggeligt med den her video, og at I vil se dem her i fremtiden. Jeg vælger måske at skrive lidt omkring produkterne på min blog. Men nu må vi se, hvor meget jeg får skrevet om det, fordi at jeg ved ikke helt, om folk er interesseret i at læse det på min blog. Min blog vil stå ned i beskrivelsesboksen, og der vil de andre sociale medier også stå. Og så er der ikke andet end at sige, end at vi selvfølgelig ses meget, meget snart igen. Hej hej!